Velkommen til Pedes Corner. I dag skal vi snakke lidt om et produkt, som hedder Philips. Det er et sensuelt massageapparat, som er så smukt, at man kan have det stående fremme. Når man åbner det, så ligger der sådan to alføer her i, som virker sådan lidt åndssvagt, og så kan man tænde for dem. Jeg forstår ikke rigtig, hvad fanden man skal bruge det her til, men altså, det virker lidt op. Det virker som sådan et lidt åndssvagt produkt, det her, synes jeg, som man ikke rigtig ved, hvad fanden man skal bruge til. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det her. Det kan da egentlig godt være, at man måske bare skulle have det stående lidt fremme. Jeg tror sgu, jeg giver det 5 fingre ud af 5 mulige. Kan jeg have det godt, snapsevenner?